Henrik Mathiasen, Optimisten.dk. Et godt råd til dig er, vær egoistisk. Gør noget godt for andre. For det er faktisk det, der sker med dig selv, når du gør en god gerning. Det er det med, du får det faktisk meget bedre selv. Jeg står lige nu her, jeg skal på scenen henne. Var der hos Børns Vilkår. Og det er simpelthen, jeg har givet her et gratis foredrag for nogle mennesker, nogle ildsjæle. Der kommer 150 mennesker om, som simpelthen gør et stort stykke frivillig arbejde for at hjælpe børn, der har nogle problemer. Så hvis der er noget, der er fedt at gøre, så er det jo, og hvad der giver sådan nogle mennesker her, gør det med en god gerning. Så godt råd til dig. Prøv at tænk på, alt hvad du kan gøre for at gøre andre mennesker glade, så bliver du også selv glad. Uanset om du giver folk nogle penge, eller om du hjælper med et frivilligt stykke arbejde, eller giver folk et kompliment. Altså, det er også at gøre en god gerning rent faktisk, så husk det. Alle, som kan skrive ned i kommentarfeltet, hvad for en god gerning de har gjort denne måned, sender jeg en gratis e-bog. Hej!